Bare at vide. Er det vand? Er det mudder? Nej, det er mudder. Det er sand eller mudder. Det er som om, det er svært at styre dem med snabel. Det er virkelig en mærkelig ting, der er det. Er det rigtigt? Ja. Også i munden, underlæben, det slår man virkelig af. Er det ikke der, man kan se dem? Og nu åbner øjet sig en lille smule. Ja. Den har virkelig også meget jord siddende mellem øjnene.